Kære DTU'ere, velkommen til 2021. Jeg er i dag rent undtagelsesvis taget ind på DTU Lyngby Campus for at tale med nogle af vores kolleger, der helt konkret arbejder med de opgaver, som coronaepidemien stiller os overfor. I dag er jeg her foran bygning 202, hvor vi har Center for Diagnostik liggende, og hvor jeg skal tale med udviklingschef Helene Larsen og laborant Jonas Høberg. Hej Helene. Tak fordi vi måtte komme ind her i centret, i laboratoriet, Center for Diagnostik her på DTU. Og jeg vil gerne høre dig om, hvad har din rolle været? Hvad er din rolle? Vi er jo midt i det hele her faktisk, på alle måder, i forbindelse med covid-19. Ja, men altså min rolle har jo været at tage teten på at få sat hele pipelinen op, både med robotter og tilbehør og det antal medarbejdere, vi har haft brug for. Og så er min rolle jo den, at jeg koordinerer DTU's covid-19-testcenter, både internt på DTU, men også over for sundhedsbordet og regionerne. Det forholder sig sådan, at de forskellige hospitaler rundt omkring i landet, de har adgang til kølerum hernede i loading dock, hvor at de afleverer prøver 24/7. Dernæst så bliver prøverne så taget herop, og så bliver de registreret og scannet ind. Og det er jo så det, der opretholder sporbarheden på prøverne, fra de lander her og bliver registreret, til vi spytter resultaterne ud i sidste ende. Vi får jo simpelthen podet røret, som I jo sikkert selv har prøvet at få taget en test ude i felten. Der bliver pinden bliver puttet ned i et poderør, som så bliver lukket og så sendt herud til os. Så vi sørger simpelthen for, at materialet kommer fra poderøret og ned på vores robotplatforme. Og så kører de så igennem 4 trin på pipeline, og til sidst bliver de så svaret ud i en database, hvor hospitalerne kan downloade resultaterne på deres patienter. Hele den her arbejdsproces, den har garanteret været meget forskellig fra sådan den hverdag, vi kendte før. Det har den været for mange mennesker, men specielt for jer, der har været frontlinje her. Kan du sige noget om hvad er det for nogle elementer, der har været nye og anderledes og udfordrende måske? Jamen det er jo omstillingen til at køre high throughput i forhold til de 100 analyser, vi har haft per dag tidligere, som var meget specialiserede analyser. Jeg har altid drømt om at få et stort volumen af én slags prøver, og det må man jo sige, at det har vi fået her. Så det har været omstillingen til store high throughput robotter, omstillingen til at skulle inddrage flere og flere laboratorier, og så selvfølgelig, at vi hele tiden skal have koordineret og tilpasset mandskabet til de her mange prøver, som jo ændrer sig lidt eller en rutsjebane. Det der med at skulle lige implementere et nattehold mere i weekenderne, lige at skulle strække tiden, de kommer og går, sådan så vi er sikre på, at vi dækker 24/7, så der ikke er en PCR-maskine, der bare står klar med resultater. Det er den der finjustering for hele tiden at opretholde prøveflow og sikre, at svartiderne holdes lavest muligt. Men tusind tak, fordi vi måtte komme, Helene, og endnu en gang en mægtig stor tak for jeres indsats. Ja, hej Jonas. Hej Anders. Tak fordi vi også måtte komme her ind, hvor du arbejder. Kunne du ikke fortælle os lidt om, hvad er det egentlig for nogle opgaver, du har måttet løse i den her periode? Ja, der har været mange. Specielt i starten, da vi skulle sætte det hele op, der har vi skulle finde alting. Instrumenter og maskiner og marked er simpelthen suget op for eksempel plastikspidser til at overføre prøve til de forskellige ting. Og der har vi været nødt til at være meget løsningsorienteret og være på forkant med, at hvis vi ikke kunne få noget plastik, så har vi udviklet en vaskeprocedure, hvor vi kan genbruge de spidser og det plastikudstyr i tilfælde af, at vi løb tør, at markedet løb tør for plastik, og vi ikke kunne få leveret. Det er vi alle sammen taknemmelige for, at I har gjort, Jonas. Tak skal du have, fordi du vil være med her i dag. Jo, tak. Det næste, jeg skal tale med, er, som de fleste af os, på sit hjemmekontor, så jeg vil gå over og ringe ham op på Zoom. Hej Lasse. Godt nytår. Tak Godt at se dig. Tak for lige måde. Tak fordi du vil være med, Lasse, her i dag.
fordi vi vil gerne prøve at kigge lidt ind i alt det, som der egentlig er sket, og som vi måske ikke alle sammen er opmærksom på, der er sket her i løbet af 2020. Så Lasse, kunne du ikke starte med at fortælle lidt om, hvad din rolle egentlig har været i det forløbende år? 2020 har været et anderledes år, kan man sige. Det har været et år, hvor mit liv har drejet sig om at være medlem af ekspertgruppen hos Statens Serum Institut for Matematisk Modellering. Siden den 19. marts, så er det min tid er gået med i store træk. Og lidt undervisning, men det har primært været det andet. Hvad har egentlig været det sværeste i den her periode, tænker du, når man har haft en helt ekstraordinær opgave? I selve opgaven, der har det sværeste været at komme ind til en ny sygdom, man ikke kender, og skal finde ud af, hvor er vi henne, hvad er det egentlig, der er det vigtige. Og så kommer man ind i den næste fase, der hedder, nu skal vi til at genåbne igen. Hvor meget smitte giver det, når man åbner for skolen? Hvor meget smitte giver det, når man åbner for fitnesscenter, kirker og så videre? Alle de der elementer. Jeg kan jo godt lide at arbejde med data og bygge estimater på data, men det er jo begrænset, hvor mange gange man har prøvet noget lignende i Danmark. Når vi nu kigger på det, der er sket her i løbet af det forløbende år, og et 2021, der formentlig bliver bedre, hvad tænker du så, at noget af det vigtigste, vi har lært af det er, og hvad er det, du kan tage med ind i forskning og undervisning videre frem? Altså fra min egen side, så kan man sige, det der man tager ind i undervisning, det gjorde vi allerede i juni måned sidste år i et 3-ugers kursus. Så det er jo bare at, kan man sige, keep up the good work på den konto. Det var rigtig motiverende, og kan man sige også for de studerende at have noget, der var så aktuelt. Og vi var 3 medlemmer af ekspertgruppen, som var undervisere i det kursus, så det var rigtig godt. Hvis vi kigger på, hvad er det, jeg tager med videre, jamen, så vil jeg sige, noget af det mest givtige har været det tværfaglige samarbejde, både med, kan man sige, læger og kan man sige, også andre folk internt på DTU, også fra KU, hvor nogle af vores som det tidligere var på Veterinærinstituttet og rykket ind, så det veterinære beredskab har været en væsentlig del af faktisk modelgruppen her. Det har været en fordel, fordi så har vi kendt hinanden lidt, hvor vi har kun mødtes hinanden 2 gange op til sommerferien, ellers har vi arbejdet virtuelt, og det er trods alt nemmest, når man kender hinanden noget på forhånd. Men der var også, altså over halvdelen havde jeg ikke mødt fysisk, før vi gik i gang. Så hele det at bygge relationer op på den her måde, det har været en udfordring, som jeg tænker også andre har prøvet i det her forløb. Tusind tak skal du have, Lasse. Tak fordi vi lige måtte kigge ind, og specielt til dig og dine kolleger. En kæmpe tak for den indsats, I har gjort og fortsat vil gøre for at få os alle sammen sikkert igennem her. Så rigtig god fortsat arbejdslyst. Kære DTU'ere, det var så et kig ind i maskinrummet her på DTU. Vi har hørt, hvordan Helene, Jonas og Lasse har arbejdet med covid-19 på hver deres måde og bidraget til, at vi som samfund har været i stand til at løse nogle af de kæmpe udfordringer, vi står overfor. Jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, som vi også har hørt i dag, at mange af de ting, dem tager vi med os også videre ind i 2021, når vi en dag forhåbentlig kan lægge pandemien bag os. Så jeg glæder mig til at møde jer på DTU's campusser, når vi er forbi pandemien. Og så vil jeg gerne runde af med at ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår.